at jeg gerne vil se, hvad mulighederne er i Tyrkiet for at udvide og finde nogle rigtig gode og dygtige leverandører inden for de kategorier, som jeg synes, at vi mangler. Kæmpe stor og fordel for os at komme herned, fordi vi har haft mange mennesker og delegationer, som har hjulpet os utroligt meget med at komme hurtigere igennem til folk, som vi normalt ikke vil måske få fat i, og måske har sparet os for et halvt års research, bare for at finde de rigtige mennesker. Rigtig, rigtig høj. Professionalismen er høj. Du får, hvad du betaler for. Der er virkelig, der er styr på tingene. Og jeg er meget imponeret over, hvad det er, der er blevet vist og sådan noget. Det er rigtig fedt at have muligheden for at møde alle de her leverandører, både i Izmir og i Istanbul, for at kunne se, hvad de to forskellige steder i Tyrkiet kan, og også det hele ligesom bliver sat op for inden for de kategorier, man har ledt efter, og man har søgt efter.